Victor, bevægelse. Daniel, bevægelse. Han er der nu. Stadig. Han er der nu. Kom nu, Eskild. Kom igen. Vi finder vores mand. Så kommer den. Stærk Eskild. Kigbold. Eskild, kigbold. Han er der. Det er godt, Lukas. Op igen, Eskild. Daniel. Kom, Eskild! Kom nu, drenge, med de afleveringer! Sådan. Det er godt, Lud. Kom, Pedersen! Lukas, nu! Det var ikke mig. Ja, det går ved sig selv. Det var ikke mig. Han skal altså ikke kaste indkast på. Og så skal vi satme fylde op derinde. Prøv det, Frederik! Det er godt, Frederik! Frederik, næste gang der indkast, så tager du den. Ja. Det er Sebastian og Daniel, for lige at snakke sammen der, og vi kører høj. Daniel, vær opmærksom på dig, ikke? Sæt! Frederik, så skal I bevæge jer, drenge. Det der, vi sker, ikke også? Skal bevæge sig tilbage igen. Kom, Oscar. Kom, eksempel. Og der, ja, kom! Jeg har også sendt på væk i stedet for. Kom, Hjalte! Sådan, flot! Kom, bliver ikke ud nu. Sådan, godt kæmpet! Kom, eksempel op igen. Mikkel hjem. Kom fremad, Åker, fremad, Åker! Kom, Piv der. Du må ikke gå helt ud til ham. Kom, Eskild, bevægelse! Daniel, bevægelse! Frederik, tilbage! Kom, vi sidder tæt! Frederik! Når der står en blå bag dig, så går du bag Åker, ham, ikke op? kør lige op på toren. Daniel, du kommer på her. Mikkel, Piv tilbage! Der, nu! Kom! Godt kæmpet, Pedersen! Jens, du ser lidt tung ud i dag. Kom! Åker! Daniel, han kommer med. Fornuftigt! Skal hjælpe! Kom nu, Eskild! Kig, om du spiller til. Rolig, Eskild! Videre! Han blev fandme det ikke at sætte lidt. Yes! Ja, det er godt, kom! Lukas! Spark du bare til den første gang, gør? Ja, kom! Husk det der med lige bagvæk og ikke helt oppe. Frederik, ikke helt tæt, vel? Kan du hoppe lidt der? Godt sæt! Så kom op nu, drenge! Kom, Åker!
derinde, Eskil. Eskil, du er derinde. Okay. Kom ind i den. Slip. Kom med, Jørgen. Ej, det er godt, Kjeld. Mikkel. Godt, Kjeld, Victor. Mikkel. Du må ikke bare lade den stå, indtil du hører noget forbi, Jørgen, vel? Kom nu på plads, drenge. Okay. Drenge, find en mand, ikke også? Kom. Eller hans lillebror. Lukas! Bare vær klar, Frederik! Frederik, vær klar! Nej, han gider overhovedet ikke. Kommer der! Ja, det, hvis du ved, hvor meget jeg vil også have på at være her, ikke? Så har du selv sagt, at det ikke Stærk, Valdemar, den rigtige. Kom bevæg sig, Sebastian og Daniel! Spil den rundt. Spil videre. Kom nu med den, drenge. Slip. Flot spillet heroverfra. Vi skal have for mange af så det med hvem der har baglinjen. Lange, kan du også begynde lige at... Kom Pedersen! Nej! Kom! Slip! Godt spil op, Eskil! Det er lige præcis sådan der! Kom, find, tag det! Hey! Hey, forsvar! Det duer ikke, det der! Ind foran! Kom, Eskil! Se, husk du bag forsvaret, ikke? Du er ikke midtbanen, ven! Kom, snakke! Kom nu! Daniel, lige en gang før, så ryk fri igen, ikke? Og så får du. 5 Så vil jeg også have trakt på den.
sidder tæt, ikke? Nej, det havde det faktisk ikke. Lukas! Så træk ned, Lukas. Hvad? Må jeg suge? Han er lige op første gang, Hjalte. Kom, Daniel, må du have lidt på? Ja, det er fint. Hjalte er her, Hjalte er her. Hjalte er tilbage. Ned igen. Yes! Oj, kom nu. Drenge, så. Så må vi skifte lige. Drenge, kom. Ågaard, Sebastian og Esben, kom. Ågaard, kom. Du er inde på det tilfældige dag. Så bare kost rundt med dagen, Daniel gør langt. Gå op og tag trappen, og så skub dagen frem. Eskil, lige jagt på herude, så vi ikke... Ja, far, følg med der, Pedersen. Godt Lange. Der Philip. Kom. Videre, mand, Helene, ikke også? Bille! Han er der! Kom, drenge! Ja, Lange. Yes. Kom nu ind i den! Godt kæmpe, Lange! Sådan, Lange, det er flot! Vi skal hjem! Frederik, kom nu! Lange! Daniel, kom nu! Kom fri for langsomt. Ind i den! Kom! Oscar, kom nu hjem! Ja, det er okay. Hjalte! Kom nu, der er bagved jer også, kom nu! Hey, I er simpelthen nødt til at tælle dig nu! Hey, videre, Lemmy, kom nu! Kom nu, Lemmy! Fortsæt med det samme spil, så klart! Kom! Der er masser af chancer, kom nu! Hey! Ordentlige afleveringer! Kom, Hjalte, en tak længere ned, Hjalte. Kom nu, Lukas! Kom, så skal jeg bevægelse på! William, er du klar? Lukas, fremad, Lukas! Kom, Lukas! Kom, William og Lange, snakke! Lukas, han skal have derovre. Snak med ham. Kom, William, prøv at nå den, William, nå den. Ikke begge to. Slipper du der. Frederik, du har! Kom nu, mand! Kom! Hey, fortæl, hvem I har, ikke? Kom! William, du er på toren! Nu har du hånden, der kommer ind, William! William! Frederik, gå lidt nok. Kast den fremad nu. Kom, William! Bevægelse! Kom ind i den. Kom. Lige hjem. Kom. Tilbage til Mia også. Det er godt nok. Kom, Lemmy, kom! Så.
kan se William. William, du må også godt kalde det godt. Ryk. Modsat nu! Kom videre. Slip fri. Godt kald, Daniel. Så løb fri igen, William. Hjalte er med tilbage. Hjalte er med. Så løb fri. Kom. Frederik er videre, Hjalte. Frederik er videre. Kom Lange, lidt ud af. Kom, tro på det. Kom Lange! Frederik, kom tilbage! Nu bliv ved! Vi sidder på spillet, drenge. Bliv ved! Yes, så løb fri igen. Den går ud. Det er Uli. Lyd, kaster. Lyd, kaster i mål. Lukas! Flo, Kasper. Kom. Skagen er der. William kan løbe. Han er tilbage. Kom William, det er dig, William! Ja, så Daniel. Okay. Og så hæver du luften ud, så var der kom kraften. Vi har en mand herude. Hunden ud af bilen, og så sad I selv inde. Ja, så kom han tilbage til mig. Han var oppe herude. Frederik bagved. Ud i ham. Nej. Kom. Godt fald, Lemmer! På vej, det er noget, der jeg kommer her til sommer. Flip! Og spil første gang. Spil første gang! Yes. Du ved, drenge! Tro på det! Hej, ja. Vi må have en mere. Kom nu. Godt. Her godt. In the corner. Frederik, 2 minutter! Kirsten og Belinda, de var lidt triste. Du kan bare stående med. Ja, det er en William, det er dig, William! Kom, William! Kig på bolden, Hjalte, kig på bolden! Stærk, Daniel! Han er herude! Kom, William, fortsæt! Næste! Yes, det er godt. Ja. Nå, ja, jakker. Ja. Det er heavy jakker. Heavy jakker. Han skal bare. Nå, må vi skifter lige. Frederik, kom! Chilling in jakker. Lukas, ind foran målmanden! Jamen, nogen gjort. Nogen gjort. De kan en hel masse. Nogen gjort. Kom nu! Jeg har sgu aldrig haft nogen. Kom nu, William! Jeg sagde, hvor langt. Jeg har lige blodet den postcard. Så! Ej, kom igen, William! Kom, William! Han er der!
have hjælp til. Kom nu ind og tag den. Nej, det tror jeg ikke, at du får den, ikke? Skal du arbejde? Jeg arbejder frem. Kom. Eller så har hun brugt dem i Men ja, det er så. hun har løbet mange gange og fået det. Hun har heller ikke noget, der kan skifte hold på en ret. Hvem er lukket ned? Hun kan hjælpe med dem der. Ja. Så I står dernede alle sammen? Målmanden han har, så vi er sådan et tovhold. Nej, nå. Og så roterer vi. Okay. Ja. William. Kom, Helip. Nu vil jeg tro på det. William, tro på det også. Tag godt. Ja. Flip. Lukas! Top! Slipper så du fri, ikke? Vi har snakket om det. He's on fire. Så Levin, så stopper vi med at lave sjusk, du kom! Kom lidt. Yeah, tell him that. William, ud af William! Rolig! Fornuftigt! Det er godt komme med, Hjalte. Hey, find en mand, kom! Find en mand! P, læg dig imellem! Ja. Kom, P! Vi ser godt, at han har en spil. Kan vi få det film? William, kom William! Kom William! Ja da. Sæt! Bliv lige imellem her, ikke? Sæt! Bare få den her midt på, og nu ligge imellem. Det får de kommer lidt hurtigt her. Kom så, er det rigtigt? Ej, var det ikke Det var ligesom ham dommeren, vi havde den dag. Ham dommeren. Det er han blevet. Det var modsat af. Hvad? Ja. Jeg var. Jeg er dommer. Ja, men jeg tænker mål. Kom, vi finder en mand! Kom! Lange over, Hjalte! Målmanden, der dømmer det. Nødt til at ramme. Målmanden er det. Han skal have hjælp! Helip, kom! Den har du. Hun går. Vi har en mand herovre. Sådan der. Kom William ud af William! Kom, kickbold! Han må ikke komme ned til Valdemar! Kom nu, Daniel! Kom Helip ud af! Så kør den, Helip, kør! Kør! Nå må vi skifte, vi kører sådan! Pøs!
Valdemar, vi skal tage fat i dem bolde der! Så på en glad dag, hvor I er glade, så er han Så går det også okay. Men hvad nu sidst? Og det næste henne! Så når Lars kommer tæt på igen. Lars, I prøver ikke tæt på. Kom nu, William, kom nu! Øjeblikket. Hey, Lange, du skal hjem! Lange! Lange! Godt presset, Daniel! William! Alle er heldige. Hjalte er der! Hjalte er der! Hjalte, brug din bånd, mand! Det der mål, det var så tæt på. Hele vejen, William, hele vejen! William, kom William! Kom William, kom William! Kom så, William! Ja! Klar på bærste, William. Kom nu! Det er nu, de skal lige stå og stemme for. Prøv at se, Lars han gik tættere på. Så rejste han sig. Lars skulle væk. Og når Lars er tilbage, han så fast sammen lige tiden. William. Jeg kommer på dig, Lange. Lange! Nå, okay. Men skal vi så ikke stå på vejen?
Målmanden, han har løbet igennem. Det er helt sikkert derfor. Der er spillet en rundt til. Hold i Kandi! Vi er aldrig ret gode til det. Det er jo vel 3 hver gang, hvor jeg er ned med bold. Hver gang hvad? Tag lige din drikkedunk med. Hver gang hvad, mor? Hjalte, Hver gang. i højre side. Hver gang hvad? Eller vi kører over i venstre side. Venstre side i højre. Så gør vi. Så får vi sammen. Det kan godt være, I synes, det er Jo, det har jeg da. Ja, det er faktisk det er mere at være. Men det ændrer os på, hvad der er. Så bumper vi over. Okay. For alt det andet er der ikke noget at sætte fingre på. Det er perfekt, som det er. Nej, det har bare været... Nej, det er ikke været sjovt. Det er det ikke. Intensiv 5 kvarter. Ja, Og så kommer du ud. det er jo egentlig. Og så en tredje halvleg. Så har du beviset for dem over sejren. Jeg kunne simpelthen ikke se det. Kunne du se dem over sejren med de kameraer? Hvad kæmper vi for? Could you see if the ball pass the goal line? Ja. That, No. you can't. No. Så var det ikke mål. Godt. Jo, vi så det. Jeg kunne simpelthen se, så I om bolden. Ja, der var... Simpelthen ikke se. Der var et... Ja. Ja, Lukas, du kan se. Vi sidder her. Vi skal have en bar. Ej, vi skal have siddet over. Vi tager den, hvis vi tager. Det var Oscar, du er ikke kommet ind. Okay, William. Jeg laver lige en værmøl i den her. Hvad så, Elin? Jeg laver lige kras. Dejligt, Valdemar. Elif, Er du okay? du var lidt mere aggressiv end os. Kom! I hvert fald ikke på en kamp. Kom nu, tæt på den blå. Kom igen. Kom. Kom. Vi går. Spil. Sebastian er modsat. Vi spiller rundt. Kom, videre med Hjalte, videre ud til Sebastian. Nordågaard, aflever. Du kan ikke køre selv. Godt bold, ellers Daniel. Pres! Går du ind i at hente den væk? Hvis målmanden har slet ikke styr på bolden. Michael, fremad. Når man når han prøver det, og så skal han først helt ned og ligge for, så skal han helt tiden ned. Hey, det er det, vi snakker om, at de kommer for hårdt der. Kom, vi lukker. Elif. Accept. Kom nu ind for en målmand. Kør med på siden og vær klar i stedet. Kasper, Yes. Det er godt. Kom.
Ja! Kom Lange, så kommer du bare derude. Kom Lange på midten. Godt kald, Lukker. Næste! Kom nu i gang! Hjalte ud af! Kom ud af, Hjalte! Kom Lange første gang. Så skal vi have en ordentlig aflevering på. Ja. Okay, Hjalte. Accept! Der er fløjtet, ikke også? Kom nu lige. Kom nu op i hænder, Hjaltemar! Åker. Kom Hjaltemar! Kom nu, drenge! Sådan! Godt lukket deroppe! Tag med! Kom nu! Kom helt ind. Kom. Han er derude! Følg den om. Sebastian og Hjalte, nu tager I kraft med en mand hver dernede, og så venter kommer forskellige ting ned. Hey! Er I med? De runder over hele tiden. Få styr på, hvem der har hvem nu. Nej, det gør Hjalte. Bare ind og åker. Ind over. Bare kør på kassen, Hjalte. Lange stiller ind foran. Godt, Sebastian. Ja, Valdemar. Sebastian og Hjalte, hvad var det, jeg lige sagde? Hvad? Kom Daniel! Dommer, vi skifter lige. Daniel, kom. Eskil. William, kom. Eskil, du går lige ind på midten.
Eskild! Kom Eskild! Yes, godt det der, Lukas. Igen. Flot. Sådan, Maxim. Ja, Valdemar. Giv op. Kom. Ja. Ja, det er okay. Og vi skifter lige igen. Jalle, kom. Næste gang, Lukas. Kom igen, Eskild. Spark dernede, så det er godt, der lader lige over genben. Så må de jo lære. Jeg vil hellere... Frederik, bare bak tilbage. Bare bak, Frederik. Bak. Der ja. Bare bliv der. Der får du. Der får du. Victor, han er lige op første gang. Sådan. Fint. Lange midten. Jeg skal lige have en ordentlig aflevering med ankast, ellers så bliver det omkast. Han er dernede i den. Rolig Lange! Nu skal vi altså lige have hold på det der. Dommer, vi skifter lige igen. Helip! Kom så på. Lange, vi er nødt til at komme tættere på. Træk fremad, hvis det er, så lad Mikkel tage den. Kasper skal bare bakke op. Det kommer tættere igen med. Kom med, vi er også lidt. Kom. Lad os lidt ej. Drenge, kom nu lige! Vent. Du må sætte en ind. Ja, det er fint. Karl! Sådan. Flot spiller, Maxim. Kom, Karl. Kom der. Snak med ham. Bevæg. Snak nu med ham. Det er dig, Oscar. En gang til. Tag til dig. Kom nu ind i den. Gå nu ind i den bold. Kom her. Vi er simpelthen nødt til at spille den, drenge. Eskild, få de afleveringer til at spille nu. Emil, læg ud i siden derovre. Mikkel har. Frederik. Nej. Byt med lange. Og der. På den rigtige side, Frederik. Ja, der kommer lidt plads. Mikkel, stik lidt ned. Kig på bolden. Kom nu, William! William, kom nu! Hop over. Sådan. Fortsæt nu. Kom, William! Kom nu, hjælpe ham!
Pedersen. Kom nu, William! Snak sammen! Snak sammen! Kom nu! Jeg tror! Godt til Bastian. Spil den. Kom nu med hjem! Frederik, er du okay? Hjælp på hinanden! Esben, kunne jeg komme i gang? Lip, tag lige en jakke på, ven. Oscar, tag nu den bold med dig. Der er ikke nogen, der presser dig. Tag den nu med dig i stedet for. Fremad, løb fremad, løb fremad. Kom, kom, kom. Den er over til dig, Frederik. Emil, du skal jagte derovre. Kom op igen, P. Op igen, op igen. Fortsæt i går om. Og så slip, og så er vi fri igen. Daniel er midt. Kom, Pedersen, der. Tryk. Og rolig, Hjalte. Og rolig. Vi skal løbe i 3 for. Kom nu. Kom. Blå, Kasper. Kom, Lemvig. Lange, træk ind her. Lange. Men du skal jagte alt deroppe foran. Kom, vi finder en mand. Kom nu. Lange og Hjalte, snakke, hvem der tager hvad her. William. Kom, Pedersen. Kom. Ryk. Kom, hvem har den? Han er derude, Pedersen. Ja, tak. Kom, Hjalte. Fra Hjalte. Bare ind foran. Lukas, op. Hjalte, han tager, kom. Kom, Lemvig, kig. Gå du ned bagved. Kom du ned bagved. Emil, tag den bold til dig. Nej, stikker bare benet ud. Tak, William. Så ryk. Hjalte er der. Han er der igen. Kom, bevæg sig ind midt på. Kom nu væk fra det der af. Rolig, Lange. Gå nu ind i den bold. Jeg vil gerne, vi spiller det nu. Kom,
Tæt på! Kom nu, har masser af tid, drenge. Kom nu! På den rigtige side, Daniel. Ja. Du kommer der. Daniel, slip, og så er vi fri igen. Kom, Pedersen! Igen! Så må du ned, Jakob! Godt presset, Mikkel! Kom nu! Kom nu! Kom, William! Kom, Hjalte. Kom, Sebastian. William, kom nu! Mikkel og Frederik. Kom nu, Vi! Kom nu tæt ind mod mål. Hurtigt. Kom nu ind. Bevæg jer. Bevæg jer. Du er alene, Pedersen. Du er alene, Pedersen. Nu skal jubel, drenge. Kom! Kom nu, Vi! Sebastian, hvorfor skal du stå så langt fremme? Der, ja. Vi er på midt. Kom, William. Det er fejl, Kom, rolig. Hjalte her. Se P! Kom, William. Kom, Lukas. Kom! Kom, William. Kom, målmand. Kom nu, William. Det er der, du skal være. Giv ud og sige noget på, ikke? Nå, må vi skifter lige. Lange, kom. Kom så. Kom også, Oscar. Vent. Ud til Mikkel i midten. Værsgo. Så pas på, han ikke rumler dig, Eskild, for han vil løbe. Ind mod midten, når du kommer. Du skal bevæge jer. William. Bevæg jer. Kom. Kigge. Yes. Spil. Du er nødt til at spille den, Pedersen. Spil nu første gang, det er ikke farligt. Slip, Pedersen. Pedersen, slip. Videre. Godt, B.J. Oscar. Du sætter alle de holdkammerater i pres. Så må det lige tilbage til. Vi spiller panikfodbold. Kom nu, midten blå. Kom, Eskild. Hurtigt. Tæt på. Kom, Pedersen. Kom, Hjalte. Kom, Daniel. William på børste. Ja, tak! Kom nu ind. Næste. Godt, B.J. Mikkel, går du fremad, så du sidder bag B.J. William, bevægelse. William, bevægelse. William, 2 minutter. Så giv det sidste, du har.
Slip, slip, slip! Eskil, lidt længere ind. Bare kom længere ind, Eskil. Kom, Eskil. Det er godt scoret, Daniel. Kom så, Levi! Kom, Pedersen. Kom, Pedersen. Kom, Pedersen. Kom op med jer. Kom op med jer. Kom. Kom. Lukas! Frederik, kom nu her. Spil sgu da en bold til Ludvig lige på midt. Kom, Ludvig! Kom! Kom nu. Spil rundt. Oscar, nu er der, så er der plads til McKenna. Daniel og Eskil og helt pas på, ikke? De kommer for dig, Eskil og Hjalte. Den kommer, den hopper, ikke? Husk det. Den får vi. Kom. Ja, det William! William! Kom! Kom, og vi skifter. Kom så. Ind med dig. Slip, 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 slip! Rolig, Hjalte! Kom, Hjalte, Hjalte, kom. I når den, Hjalte. Han er midt på første gang. Videre, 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 videre. Den bare på flår. Hjalte. Vi skal have den modsat. Vi skal have den modsat. Hjalte, modsat. Han er derude. Slip, slip, slip. Daniel. Prøv at få noget til Frederik, ikke? Kom Hjalte bagpå her, Hjalte. Ja, så træk fri igen, Åker. Daniel, Daniel, Daniel er god. Kom nu derind. Kom nu. Så ud af. Kom, kom. Få den holdt ud i mål, men... Ej, du har slået det. Kom nu, Levi! Kom igen, Daniel. Bliv ved med at tro på det. Kom, Levi! Kom nu, vi har 5 minutter endnu. Kom, kom, kom! Eskil og Hjalte, den kommer ved jer. Daniel. Kom, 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 Frederik, kom! Kom hjem, Emil! Kom hjem! Kom ikke den vej. Kom, kom nu! Det er fint, Frederik! Bliv du dernede! Kom, her godt! Hjalte, ikke slip, Hjalte. Det er dig, Eskil. Rolig, rolig! De spiller den op. Kom, Emil! Den kommer på dig, Eskil. Hopper! Kom på den ned, på den ned, på den ned. Lækkert, Eskil. Vi spiller for. Spil! Vi kan slække opad! Kom, Frederik. Kom, Daniel, følg med. Ja! Kom nu, Levi!
pause nu. Drenge! Lige en mere, kom! Drenge! Bliv ved med at spille! Kom nu, der er 3 minutter nu, kom! Videre! Kom, Claus! Han skal have hjælp! Kom nu derned! Rolig, Eskil! Rolig, Eskil! Kom her derude, Koster! Kom, videre! Godt, Hjalte. Hjalte her! Eskil! Lige ro på næste gang, kom! Der sidder og går ind i forsvaret nu. Daniel, hvor er du hen? Kom ned! Kom Daniel, kom Daniel! Eskil og Hjalte og Sebastian snakke, ikke? Snakke med de andre, kom! Hold det i gang! Kom! Eski. Ja da, kom Frederik! Hjem! Kom nu, vi giver det sidste. Lukas, op! Ind i den! Kom ind i den! Yes, sådan der! Godt kæmpet, Frederik! Er du klar? Kom rolig! Kom nu! Oscar, her! Lukker dig ind. Kom! Eskil er god! Ja. Philip? Emil, du har. Mexem! Derop igen. Emil, Godt tage med, så kommer Philip ind. Sidste angreb! Mexem og jer. Hold her, ikke også? Så er klar til stik. Ikke for langt frem. Får vi ikke noget? Mexem, ikke over nu? Lukas! Sidste angreb! Kom nu! Mexem, klar. Kom Frederik! Du skal hente den, var så. Kom så Frederik! Kom nu! Kom Daniel! Kom Hjalte! Kom Hjalte! Løb bus, kom ind, du er. Kom! Kom nu, det er sidste pik, mand! Fuck, det er vigtigt, mand! Drenge, kan vi nå en mere? Hvor langt nu skal vi lige lege? Drenge, en mere, kom! Kom nu! Vi arbejder, Philip! Kom! Kom, Philip! Kom fremad! Emil, fremad! Kom fremad! Hjalte! Kom ud af der, ikke? Roligt, det er med at løbe efter. Hvordan kan Stanley godt løbe? Jeg lige se, at du gør sådan nogen over. En skur, men så er den der for at hente bolden. Den prøver man. Kom så, Luca! Eller Philip! Kom, Philip! Kom nu ind foran ham! Flot løbet, Frederik! Rolig, Frederik! Ja, kom ind over med den! Kom så, Philip, prøv det! Michael, rolig! Fløjten målmand lægger ned. Kampen er slut. Der er ikke noget i bold. Ja. Det er det, man lærer. Man skal drage fodbold. Hvad?
skal ikke græde over fodbold. Nej, ja. Så må jeg tænker ikke, de skal omklædning med. Garanteret. Det er jo ligesom viden nok. Alle sammen